Vil du have lidt tungere kop, eller? Det vil egentlig være godt med en tungere kop, vil det ikke? Jo, tak. Fordi du køler den bare helvede til en. Hvad laver du, mor? Filmer du? Ja, filmer jeg da. Filmer du også her nu? Ja. Okay, 1, 2, Jeg ved aldrig, når jeg starter. Ja, det var bedre.